Prisen damer, years, denier. Years, menu. Wow! Jeg vil ikke have pizza, tak. Pizza er for kedelig. Wow, men chokoladepizza er lige i øjet. Alting Jeg vil tager snart en være chokoladepizza, tak. Poggers. Jeg vidste ikke, de havde dette. Okay, her er din del af Salut. disen. En god pizza til dig. Og her er en anden almindelig pizza til dig. Wow, Mia, din pizza er så lækker. Bytter vi? Nej. Nå, okay. Vi prøver min. Min pizza er bare så almindelig. Jeg har ikke engang lyst til at spise den mere. Mias pizza er bestemt meget velsmagende og sød. Min pizza er virkelig lækker. Top. Der er så mange M&M's på denne top, og jeg vil ikke have min. Undskyld. Nej, Mia, jeg kan ikke. Giv mig din pizza. Jeg vil prøve den. Giv den til mig. Den er min, Ellie. Det er ikke fair. Jeg bestilte en chokoladepizza til mig selv, og du spiser en almindelig. Min pizza. Og din pizza faldt på mig. Det var det. Hvad har I gjort, piger? Send dem hurtigt til udfordring. Chokolade mod rigtig mad. Mia, hvor endte vi henne? Åbenbart er det en udfordring. Lad os finde ud af, hvad der er under min motorhjelm. Det er en dynamit. Hvor skræmmende. Vent et øjeblik. Hvis diamanten endnu ikke er eksploderet, så er den måske ikke ægte. Wow, det dufter lækkert. Og hvis jeg slikker på den? Så lækkert. Det er chokolade. Fantastisk. Ja, Mia. Jeg har aldrig smagt chokoladedynamit før. Det viser sig at være så lækkert. Fantastisk. Det er så sødt og så stort. Jeg vil helt sikkert spise hele denne dynamit. Virkelig? Jeg er næsten færdig. Og er det en tidsbipper? Det er så lækkert. Det er også chokolade. Så godt. Hvad er det? Det er da en rigtig dynamit. Hvad gjorde jeg, Ellie? Vi har brug for hjælp. Red mig. Er der nogen, der råber om hjælp? Jeg kommer straks. Jeg ser, at der er nogen dernede, der er i problemer. Bare rolig. Jeg flyver allerede hen til jer, piger. Hvad skete der? Det er en dynamit. Bare rolig. Jeg ved, hvordan man håndterer det. Luk munden, piger. Okay. Lad os... Hvad skal jeg gøre med det? Det virker ikke. Au. Kom nu. Vent, hvis jeg klikker på det. Nej. Det fastgjorde. Undskyld. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal gøre. Farvel. Hvad? Vi er nødt til at gøre noget selv. Hvad? Måske vil pappa hjælpe mig? Snart. Okay. Og hvad med doggen? Det er så sjovt. Okay. Jeg har en motorsav. Jeg skærer bare dynamit. Nej, hvor kedelig du er. Eller måske tunsers. Bestemt lidt. Jeg ved, at det er nødvendigt at klippe ledningerne. Så slukkes dynamitten. Men skifte ledninger. Burde jeg? Nej. Dynamitten. Eksploderet. Så meget chokolade. Se der. Fantastisk. Lækkert. Enten havde vi det ikke, eller også var denne dynamitchokolade. Men det er endnu sejere. Hvor lækkert. Lad os finde ud af, hvad der er under dig så snart. Åbn det. Det er en iPhone. Fantastisk. Hvem vil få en rigtig, og hvem vil få en chokolade? Jeg tager først. Wow. Den er så flot. Gud. Hvad? Det er chokolade. Så lækker. Jeg elsker det. Wow. Hvis Mia har et chokolade, jeg fandt ud af, at jeg helt sikkert har et rigtigt. Det er så sejt. Jeg bruger det lige nu. Det ser så smukt ud. Jeg vil tage seje billeder af det. Kom nu. Jeg vil tage en selfie. Og Lad os nu høre Ellis. Så hun taber sin telefon. honning som det der. Wow, det var det, der sprang i luften. sjovt. Det var bare Kom nu Ellie. af Frank. Bortset fra, at min telefon blev ødelagt. Nej. Det gik i stykker, Mia. Hvorfor har jeg brug for en ødelagt iPhone? En idé kom til mig. Mia, kan vi bytte iPhone? Super. Okay, hvad med din iPhone er gået ned?
Giv mig min chokolade tilbage. Hvad du har allerede spist. Næsten alt. Nej, du er den slug. Det er min chokolade. iPhone, hvor lille den er blevet. Der er en chokoladeoplader her. Nå, lad os finde ud af, om den virker. Okay. Wow, det er så fedt. Min telefon er vokset. Fedt, nu kan jeg spise den igen. Og den smager endda bedre på den måde. Mums, hvad? Jeg vil også prøve. Jeg har også en oplader. Lad os tilslutte den nu. Jeg blev elektrokuteret. Umuligt. Hvad? Super! Nye collager, nye lækkerier. Wow, der er Kinder chokoladeæg. Det er fedt. Det viser sig, at begge har chokolade. Lad os prøve. Jeg vil hellere prøve alt. Men først tager vi hele pakkerne af. Hvor lækkert det er. Mums. Jeg kan lide det. Og hvad er der ellers? Flere M&M-slik. Det er fedt. Lad os prøve 2. Hvor lækre de er. Wow, jeg vil gerne prøve 2. Jeg har også Kinder chokolade overraskelsesæg. Jeg undrer mig over, hvilken slags overraskelse jeg får. Jeg har et rigtigt æg. Hvor ulækkert. Er det virkelig sådan overalt? Jeg prøver et andet. Okay. Det er ulækkert. Jeg har chokoladeæg med rigtigt æg indeni. Men Ellie har lækre chokoladeæg. Det er sandt. Jeg vil prøve én ting mere. Hvad vil der ske her? Wow, lad os se. Der er marmeladebjørne. Se der. Sejt. Lad os prøve det. Lækkert. Hvad er her? Det er Maltesers. Fantastisk. Jeg vil spise det hele. Ellie, kan jeg prøve et af dine æg? Nej. Hvilken grådig ven jeg har. Men det er okay. Jeg giver hende et rigtigt æg. Lad os se, hvordan hun spiser det med glæde. Det bliver så sjovt. Jeg vil allerede gerne se hendes ansigt, når hun finder ud af, at dette er et rigtigt æg. Det er ulækkert. Jeg kan slet ikke lide det. Mia, giv du mig et rigtigt æg? Tag det tilbage. Her. Værsgo. Hvad har du gjort, Ellie? Jeg er dækket af æg nu. Hvor ulækkert. Du ødelagde alt mit makeup. Jeg bliver nødt til at spise alle de her æg alligevel. Men jeg har ikke lyst til det. Nej. Jeg fik en god idé. Jeg kan lave æg på en stegepande. Det bliver fantastisk. Lad os varme panden op på komfuret. Og nu lad os stige æg på den. Nå, det bliver lækkert. Se på disse røræg. Wow, hvor er de lækre. Jeg vil have prøvet dem selv. Må jeg? Virkelig? Du er så grådig. Ellie, se hvilket trick jeg vil gøre. Jeg kaster nogle æg og fanger dem. Vil du? Hvad? Nej. Au. Nu falder de scrambled eggs på mit ansigt. Hvilket mareridt. Griner du også af mig? Frygteligt. Hej. Nu skal vi beslutte, hvem af jer, der skal åbne klokken først. Okay, godt. Mig først. Wow, det er en Coca-Cola. Hvad med Ellie? Hun har helt sikkert en ægte flaske Coca-Cola. Men Mia har en chokoladeflaske. Lad os prøve det. Min flaske vil ikke åbne. Kom nu. Wow, så jeg har endda en chokoladeflaske. Hvor sejt. Hvad med dig? Vi finder ud af det. Hvis du vil klikke meget. Jeg har helt sikkert en ægte. Wow, det er så lækkert. Jeg kan godt lide det. Det smager fantastisk. Hvad er der i min? Jeg spekulerer på, hvad der er. Jeg Hvor har chokoladesirup fantastisk. indeni. Det er så lækkert. Jeg elsker det. Wow, se på dit ansigt. Nå, jeg har en overskæg nu. Se på mig, jeg er så lækkert. seriøs. Jeg elsker det. Lad os drikke det hele og spise det hele. Så godt og sødt.
selv emballagen for chokolade? Okay, jeg er næsten færdig. Kan jeg prøve lidt? Nej, drik din egen. Det er lækkert. Fedt. Jeg har en god idé. Jeg skulle have narret Mia for længe siden. Men nu ved jeg, hvordan man gør det. Okay. Mia, vil du se det? Se, hvad er der indeni? Hej, jeg er dækket af Coca-Cola nu. Hvad har du gjort? Det her er slet ikke sjovt, Ellie. Du har ødelagt alt. Sikke en ond ven. Jeg kan også lave sjov med hende. Jeg har Mentos med mig. Jeg vil lægge et par af dem i hendes jakke, mens hun ikke kigger. Ellie, hvad er der i der? Smid det, mens hun ikke kigger. Men Mia, jeg ser ikke noget. Nej. Det skulle ikke have været sådan. Jeg er den eneste, der tager dig med ud. Det er så